Det er jo lige Velkommen det. til Nikolajs One Jazz. Undervisning her i trommer. Jeg er introst af Martin, og nu vil jeg spille nogle jazzrundgange for jer. Så er I klar derude? Er I klar derude? Okay, godt. Det var jazzundervisning, ikke? Det var det. Det var jazz. Det flyder frit.